Viking, lille prins Viking. Hvad laver du? Hvordan angriber du? Angreb er Ja, en det ond. sådan skal forsvare Danmark. Har det ikke rigtigt? Jo, Sådan skal forsvare hele Europa. jo. Sådan med den der, med dine våben, og det hele er forberedt ved våben. Ja, og det kan ikke bruge Danmark, fordi der er kaptajn, og vi bliver angrebet. Ja, det er du. Nemlig det er du. Du er den store kaptajn, det er du. Bare ikke kun en lille kaptajn. Du er kæmpe store kaptajn, det er du. Eller kan robot blive ond, og Inter kan blive under gammel, og kan blive ikke under, fordi ham er blevet savnet. Ja, du banker den. Ja, Hvor gammel er du? sådan, haha. Du er 3 Ja, eller 4? 4. Snart 4. Jeg er snart 4. Det er sjovt. 5. Jeg 5. Kaptajn. 5 igen. Der skal fødselsdag her hjemme og Ja, du skal holde fødselsdag her. ja, og på Børnehave og på Danmark. Ja, og på Børnehave og på Danmark og hjem. Og alle steder. Ja, Sommerland og Legoland og Bumland, alle mulige steder. ja, og så får en robotløgtøj. Ja, det skal du. Du skal sy dyr på zoologisk have. Ja. Er det rigtigt? Jeg får en en lotto og en robotløgtøj på fødselsdag. Ja, fint. Dejligt. Eller kan det ikke blive sammen mig. Ja. Jeg drager min hat af. Tager du din hat af? Så, nej, den er ikke god. Tag den på. Du kun har en hat. Du er bedre end hat. Du har flot hår. Flot hår, du har. Sjovt. Det er min skiber. Hvor meget elsker du, Baba? Det er min det er min skib. Det er min skiber. Ja, du skal have alle dine skiber. Ja. Alle dine, men det regner, vi kan ikke gå og kigge på dem. Det Ja, kan vi. og de er blevet ond og kan blive angrebet ind af den skib. Ja. Så du angreb dem. Du er en viking. Surra. Du er en viking. Er det rigtigt? Du er ret til så. Ja. Det er ret du er klar til det hele. Kan bange det hele. Nu skal jeg slå den angreb ind af mine skiber. Ja, alle skibe skal du angribe dem. Ja, Og fange dem og røve dem og komme tilbage med dem. Og ind af den skib og putte dem ind i fængsel. Ja, og putte dem ind i fængsel. Ja, nemlig.